Velkommen til vores MindView 6 projektmanagement vejledning. Den her vejledning antager, at du allerede besidder den grundlæggende viden inden for MindView 6. Her vil du lære, hvordan du laver din brainstorming session om til en projektplan, hvordan du laver en work breakdown structure, hvordan du tilføjer opgaveinformation, samt hvordan du laver din plan i et Gantt-diagram. Du vil også lære, hvordan du anser planen i en tidslinje, hvordan man laver en projektrapport, samt hvordan man eksporterer det til Microsoft Word, Microsoft Project, Microsoft Outlook og Microsoft PowerPoint. Som du kan se, har vi her brainstormet en actionplan med henholdsvis 4 grene. Hver gren har flere undergrene, som indeholder emner, dokumenter, billeder osv. Og i dette eksempel har jeg tilføjet et nummereringsskema til vores mindmap for at vise hierarkiet i mindmappet klokvis. Når vi senere fører vores mindmap over i et Gantt-view, så vil den her klokvise orden blive til den lineære orden i vores Gantt outline. Jeg kan nemt fjerne nummereringsskemaet ved at klikke heroppe på nummerering og vælge ingen nummerering. For at blive ved med at finde elementer i en actionplan er det måske en fordel at tilføje visuelle elementer såsom ikoner. Dette gør vi under vores indsæt-menu. Og hvis vi samtidig venstreklikker på en gren, så ser vi de mange forskellige elementer, vi kan tilføje. Og går vi under ikoner, så ser vi de mange forskellige ikoner. Her kan vi se prioritet, fuldførelse, smileys, flag osv. Og vi kan til og med også tilføje vores egne ikonsæt. For det her eksempel har vi tænkt os at identificere nøglekravene i hver af de forskellige grene og undergrene. Dette kan jeg gøre hver for sig, eller generelt meget simpelt ved at holde Ctrl nede, hvorefter jeg så kan venstreklikke på alle de relevante grene og tilføje et ikon samtidig. Mens vi bygger vores actionplan, er det nu tid til at skifte over til vores Work Breakdown Structure View. Det gør vi heroppe under Vis. Her kan vi så vælge Top Down, og så bliver vores mindmap automatisk konverteret ind til en Work Breakdown Structure. For bedre at visualisere en individuel fase, kan jeg vælge at venstreklikke på planlægning, imens jeg går op i vores startside menu og vælger grenfokus. Dette minimerer detaljerne, der vises i mindmappet, samt isolerer den valgte gren. For at blive ved med at planlægge en individuel gren eller undergren, klikker jeg meget simpelt på grenen og går over i vores opgave tidslinjepanel herover i højre side. Her kan jeg tilføje ting ligesom varighed, gå ind under det i minutter, timer, dage, uger og måneder. Dertil har jeg hurtig adgang til vores kalender her, angående start- og slutdato. Ruller vi længere ned, kan vi ændre ting som prioritet, fuldførelse og tilføje ressourcer. For selv at tilføje denne information, kan vi gå ind under projektressourcer, hvilket vil være de personer eller materialer, som arbejder på projektet, og det gør vi ved at vælge dette ressourcelink. Her kan jeg give navnet på den pågældende ressource, jeg kan tilføje en e-mailadresse, og jeg kan også tilføje en timeløn for ressourcen. MindView understøtter også materielle ressourcer, såsom en computer og andet high-tech udstyr. For at gøre dette trykker jeg meget simpelt under type, vælger materiale, og hertil kan jeg så tilføje en daglig omkostning. Hvis jeg selv benytter Outlook, kan jeg benytte mig af min Outlook adressebog, eller hvis jeg har en Active Directory setup, så kan jeg aktivere linket her og kommunikere ressourceinformationen med min eksisterende Active Directory. Hvis du har en Mature MindView Shared Workspace account, kan du konfigurere linket for at få adgang til dine Shared Workspace kontakter, eller du kan importere en liste fra et tidligere MindView dokument. Projektkalenderen gør det muligt for brugeren at definere en arbejdsdag for firmaet. Ved at vælge dette link kan jeg opdatere timer per dag, uger og dage per måned. Jeg kan også tilføje en eksisterende projektkalender, eller hvis jeg vil ændre timerne for en bestemt måned, trykker jeg bare herop og vælger de pågældende uger eller måneder. Hver individuel ressource kan også tilføje deres egen kalender, og alle de kalendere, som jeg laver i MindView, kan jeg vælge at gemme som standard,
eller jeg kan vælge at eksportere/importere dem til andre MindView-dokumenter. Nu hvor vi har tilføjet vores projekt management information, ressourcer, kalender osv., kan vi begynde at planlægge de relevante opgaver. Og dette gør vi ved at venstreklikke på den relevante opgave, vælge varighed, tilføje start- og slutdato. Vi kan give den høj eller lav prioritetsgrad samt tilføjelse af ressourcer. MindView tillader dig også at se denne information på selve mindmappet. Dette gør vi ved at højreklikke på formater, vis grendata. I dette tilfælde vælger vi ressourcer, fuldførelse og prioritet. Og grundet denne vejledning har jeg allerede tilføjet information til de følgende elementer. Jeg kan hertil vælge at fremvise disse elementer og derefter gå under vores vis tab, vis grendata, vælge de samme tre. Og som du nok kan se, har hver individuel opgave sin egen information fremvist nedenunder. Hvis vi nu kigger på elementet planning, kan vi vælge at opsummere informationen såsom resterende omkostninger, varighed, start- og sluttidspunkt. Dette er en ekstremt effektiv metode at vise både små som store ting i en actionplan. Hvis vi så fjerner vores elementfokus og viser hele mindmappet, så kan vi se, at al greninformationen er vist nedenunder hvert element. Så som du nok kan se, så er MindView en ekstremt effektiv Work Breakdown Structure værktøj. Vi har alle elementer vist i vores Work Breakdown Structure. Opgaverne kan rulle deres opgaveinformation ud, samt alle deres deliverables ruller op for hver opgave til vores main branch. Og som du kan se, så har vi et godt globalt overblik heroppe, eftersom hver opgave for hvert gren opdateres her. For klarhed fjerner jeg hurtigt et par informationer og nøjes med de tre, vi startede med. For de brugere, som er mere komfortable ved at planlægge i et Gantt-diagram, kan vi nemt springe dertil ved at gå under vores vis tab og vælge vores Gantt-diagram. Når vi så befinder os under vores Gantt-værktøjs tab, kan vi vælge mellem flere forskellige features, såsom ryk ind, ryk ud. Vi kan vælge tildele ressourcerne, vi kan vælge at zoome ind, zoome ud, opgaveoplysninger, vise vores kritiske vej, nummereringsskemaet, kolonner og til og med alt den samme projekt, ressourceinformation, som vi tidligere har haft adgang til. Som sagt, så kan jeg ændre varigheder, afhængigheder, fuldførelse, ressourcer osv. i denne outline. Dette gør jeg ved at vælge den ønskede opgave i vores outline. Dertil kan jeg så navigere til vores Gantt tab og vælge opgaveoplysninger. Her har jeg så adgang til at ændre elementets navn. Hvis det er en effort-driven opgave, kan jeg vælge det her. Det samme gælder for opgavetype. Jeg kan til og med vælge at markere det som en milesten eller gemme det helt væk fra vores Gantt-diagram. Jeg har også den fleksibilitet, at jeg kan venstreklikke og trække i opgaverne for at ændre på varighed, start- og enddato og afhængigheder kan jeg lave, som der er vist. Dertil kan jeg adde forskellige farver. Jeg har også hele tiden adgang til diverse ikoner herude. Det gælder også billeder og notater. Under vores designmenu kan jeg vælge at vise opgaven på navnet ved at trykke på opgavenavn. Det viser os den pågældende ressource direkte på selve baren. Jeg kan også vælge at personliggøre selve layoutet på Gantt-chartet. Gantt-chartet er måske en smule svært at kommunikere en plan til, for eksempel et eksisterende team eller medarbejder. Så under vores forskellige maps kan vi vælge at se det som en tidslinje. Det gør vi endnu en gang under vis. Vælger tidslinjen. Som du kan se, fjerner tidslinjen det komplekse ved et Gantt-chart og gør det meget nemmere at læse.
MindView 6 gør det også nemt for dig at lave projektklar information ved at bruge den Microsoft Office integration, som vi besidder. Jeg kan for eksempel eksportere dette dokument til et Word-dokument for at lave en Work Breakdown Structure ordbog. Jeg kan eksportere det til Microsoft Project for at visualisere de forskellige faser i vores plan. Jeg kan eksportere det til Excel samt sende hver opgave til de pågældende ressourcers Outlook opgaveliste ved at benytte vores Outlook Export feature. Jeg kan til og med også konvertere det direkte til et MS Project dokument. Lad os lave en hurtig gennemgang af nogle af de pågældende eksempler. Vi starter med Word. Vælger den avancerede Word eksport. Først kan vi vælge, hvilken skabelon vi vil benytte. Vi kan dertil vælge, hvilken information vi gerne vil have med. Som du kan se, har MindView konverteret vores projektplan ind til et Word-dokument med et billede af vores Work Breakdown Structure, indholdsfortegnelse, samt opsummeringer ved hver opgave, og alle tilføjelser, såsom billeder, dokumenter osv., er selvfølgelig eksporteret direkte ind i vores projektplan. For at præsentere vores projektplan via PowerPoint, går jeg ind og vælger vores PowerPoint-eksport. Den er avanceret. Hertil kan jeg vælge en skabelon og den information, som jeg gerne vil have med i mit PowerPoint. Som du så kan se, konverterer MindView hver gren om til sit eget slide i PowerPointen, samt al informationen, såsom billeder og dokumenter, er med eksporteret. Ved at eksportere til Excel, får hvert element sin egen række med tilførende opgaveinformation, sat som kolonneoverskriften og selve dataen i cellerne derunder. Herunder kan jeg endnu en gang vælge den template, jeg har tænkt mig at bruge, og jeg kan gå ind og sige, hvilken information jeg gerne vil have med. Som du kan se, har jeg alle grenene her, den pågældende information. MindView har også en kraftfuld integration med Microsoft Outlook. Hvis jeg for eksempel har givet individuelle opgaver til specifikke ressourcer, samt har inkluderet en e-mail til den pågældende ressource, kan jeg så vælge at distribuere disse opgaver til ressourcernes opgaveliste i Outlook. Denne information kan så blive accepteret og opdateret af de pågældende ressourcer i Outlook, og dermed blive synkroniseret mellem tasklisten i Outlook og MindView-dokumentet. For vores MS Project entusiaster kan MindView kommunikere direkte med MS Project ved at vælge vores MS Project eksport. Som du nok kan se, er vores MindView-dokument nu blevet konverteret ind til en standard MS Project-fil med alle vores opgaveinformationer, noter osv. fra MindView. Ressourcer er selvfølgelig også inkluderet. En anden ting, der også er vigtigt at nævne, er selvfølgelig, at MindView ikke kun eksporterer til hele Microsoft Office-pakken, men vi kan også importere fra den. Så hvis vi nu havde ændringer, eller vil importere et oprindeligt Word-dokument eller MS Project-dokument, kunne vi importere det direkte til MindView. Den sidste eksport, som vi vil kigge på, er MindViews eksport til Project. Som I nok kan se, så konverterer MindView altså dette MindView-dokument ind til et selvfungerende HTML website, som kan blive brugt som visuel dashboard report for hold eller managers. Projektrapporten fungerer ligesom en standard webside med navigation i venstre side, hvor brugerne kan se ting som en opgaveliste, en kort oversigt, opgaver, ressourcer og indstillinger. Og til dette er det vigtigt at nævne, at der ikke kan ændres i projektrapporten direkte. Dette gøres fra MindView-dokumentet.